HF 4. juli 1917, den 1. oktober 2019, der kører klokken 6.02, kører linje 42 mod Ballerup station. Klokken 6.06, kører linje 164 mod Ballerup station. Klokken 6.12, kører linje 42 mod Nørreport station. Klokken 6.16 kører linje 164 mod Nordhavns Skudhavnsvej. Klokken 8.29 kører linje 164 mod Tuberhavn. 164 mod Tuberhavn. Klokken 18.25 kører linje 164 mod Hellerup station.